Det her det er så vores diskriminant, og siden vores diskriminant er over 0, har vi nemlig to løsninger, hvilket man kan ses med denne her formel. Ved vi kan bruge den ene formel ved at sige minus b plus kvadratroden af d, og minus b minus kvadratroden af d. Divideret i 2a selvfølgelig. Så skriver vi bare de to forskellige formler ind med de tal vi har. Så vi starter her med minus b. Okay. Minus 4 plus kvadratroden af 36, hvilket er 6. Divideret med 2 gange 1. Og det er så 10 divideret med 2, som er lige med 5. Det er vores ene løsning. Den ene x-værdi. Vores anden x-værdi, altså minus 4 minus 6 divideret med 2 gange 1. Det så er lige med minus 10 divideret med 2, som så giver negativ minus 5, hvilket er vores anden x-værdi.